Jaarlerfissat amerlaqaat sumingaanniit aallartissanerlun nalunarsinna. For det første har vi indset, at det er virkelig vigtigt, hvornår man starter behandlingen. Det studie, som viste, at hormonbehandling var farligt, så var der mange kvinder, som havde været i overgangsalderen i mange, mange år, som fik hormonbehandlingen. Og det ser ud til at være farligt. Men hvis man starter behandlingen i forbindelse med menopausen, før vi fylder 60, så ser det ikke ud til, at der er en øget risiko for hjertekarsygdom ved at få østrogenbehandling. Og andre hormoner, vi kan bruge i behandlingen, også har betydning, ligesom det har betydning, om man behandler lokalt, eller om man tager det som tabletter, eller man får det som plaster osv. Timinni ilunnilu misigisatit malugisatillu allattukkit. Aaqartarnitit maluiniakkit qanuq akulikittiisunik akuttutiisunillu qanuq ingerlanersut. Hormoninut siunnersortinissannut piaqersaqit suunukua periarfissaanersut